Kevin, kom med noget is. Ja, det er godt med is. Det er godt med is. Godt med en praktisk spil. Fucking yeah! Det er den der sag, husker jeg. Jeg tror ikke, det går så godt, Kevin. Det er godt med is. Må man stikke i det? Du laver ikke sådan noget is. Vi går ind med alle den kæmpe chokolade. Sikker? Kom så. Skal du ikke tæt på igen? Vi kan gå væk til sovsbrød Kasper i morgen. Vi gør hjælp på lørdag med klassen. Den er også god. Kan du ikke huske den? Prøv nu at lade være med at flippe ud, Kevin. Du vandt ikke, Kevin. Ja, det kan vi godt. Ja, fælles. Hvor er du på hjemme? Hvad skal du på hjemme? Hvor? Det er ikke det, det er godt med is. Eller? Så får jeg lige pludselig en lille. Jeg tror så ikke, det går så godt. Jeg tror, der er en, der skal stå væk. Hvorfor man igen? Og så hvorfor man igen kraftedeme, og der kruft, og der er så 3 sten, så det Lad være med at flippe ud på skærmen. det er fucking mand! Det Hvad er det? Hvor du skal med lidt? I skal ikke lukke det selv! Hold nu, mand. Du skal jo vente på, så det gør du på. Hvad er det godt med noget is, mand? nej, jeg kunne ret eller. Er det godt med noget is? Hvor fiks, mand? Nej, jeg støber på de kunder. Hvorfor skal de ikke bare væk? Is under. Søg det bare. Ja! Nej! Jeg kommer under lige. Jeg kommer under igen. Er der live? Sejr for stand, Kevin.